veltrænet, hurtig, præcis, og så er han topscorer. Men for det smukke køn er en luft, og det er da klart. Vil de have succes? Brug Brylcreem, Brylcreem, Brylcreem. Brylcreem giver tørt hår nyt liv. Brylcreem, Brylcreem, Brylcreem. Vil de have succes? Brug Brylcreem. Brylcreem giver tørt hår nyt liv.